nødt til at filme det, ven. Jeg har gået i det her i et halvt år nu. Ja, det er ikke til at holde ud, Susanne. Hun skal ikke stå sådan der, for fanden. Vil der komme en dyrlæge ud, så ja. Så vil hun se, om hun skal tage den på dyreværnsloven. Hun spiser ikke lige. Altså hun spiser, hun vil gerne have sin mad og masse medicin i og sådan noget, men hun har ikke gået og billede fra dem. Det er jo ikke fordi hun er stresset. Jeg har ikke gået billede fra dem. Hej. Så er du klar til at male, eller hvad? Nu er jeg klar til at male, ja. Jeg vil bare lige sige, at jeg er ikke sikker på, at det er nok, men jeg kører til Harald Nyborg nu her. Jeg kommer til at bruge lidt mere. Brugte du alles spændende, Julie? Nej, jeg kommer til at jeg brugte det, men jeg vil ikke have den der flætvæg, så jeg har malet lidt over. Det er fint, du. Jeg har jo også slimet den der, så jeg kunne på. Og jeg tænker jeg bare, at det burde hvorfor ligger der sådan lige åbent. Ja, det ved jeg ikke. Jeg så den også godt lige. Det virker jo ikke standarden for mig, Julie. For at se, om hun skal afløses på dyreværnsloven. Jeg puttede, så du står sådan og krammer. Jeg kan ikke gøre noget ved hende. Ja, det er faktisk meget heldigt, og jeg håber, Jeg blev bare nødt til at skrive til. det er så fint. Det er helt perfekt, du gjorde det. Hvis jeg kunne lade være, så bare tænke, at det er normalt, så... Det er det bare overhovedet ikke. Nej, det er Så overhovedet kunne ikke. jeg også have sket et eller andet, så kunne jeg ikke ligesom ikke sagt noget. Ja. Det er også bare altså mange kramper, hun har haft hver dag. Ja, præcis. Men når du nu siger, at sidst der havde hun i onsdag, så kommer der bare flere og flere i dag. Det er jo sindssygt. Lige nøjagtigt. Og det svinger bare vildt meget. Og jeg kan ikke finde nogen røde tråd i det. Og det er der heller ikke nogen dyrlæger, der kan. Så det der... Der er ikke meget mere. Jeg var lige for at sige, at jeg kommer med noget. Ja, hvis det er skide godt, ellers er det selv lige lidt bedre til at tage. Nå, Jeg tænker, at det kommer. ja, det er altid lækkert. Ja, lige præcis. Ellers så har vi altså også murmalet hjemme og fix til 80 kroner. Det er mega godt. Ej, det har de. Jo, det har vi. For en Det har vi været til vores altan. Jeg har købt noget til udlands, der er så det koster 79. Ja, nu må det blive. Ja, det tror jeg, der er også et 5 år værd. Hvor meget var det så? Det er jo også altid, det plejer at være væk, jo. Men Julie, hvis du lige gider lægge mærke til, så har jeg lige malet alle voksne i går. Måle? Yes. Nå. Det ser godt ud. Altså, jeg sælger det godt af. Jeg har haft det med færdig overlevet. Så blev der taget billeder, og så kunne det jo til det. Jeg har også skide god med ferie i 3 dage, jeg kom til. Altså, det er kun lige en vokse, der tager billeder af. Jeg skal ikke tage
Nu skal du så det her 301. jul, eller hvad du gav ud, eller hvad? Ja. Der er der ikke penge her. Jeg siger det bare, hvis han siger det. Ja, nej, det er sådan en bøger. Det gør det. Det er stadigvæk penge her. Nå, ja, det er mega flot. Ja, det er da godt. Det synes jeg. Ej, du har fundet en i bogskærm. Men prøv lige at se, har han ikke været en klokke? Det er der står, nej, det er ham, der står der med hovedet. Jeg prøvede også at skubbe på mængden, men det står næsten stået der. Ja, det er klart. Men det er rigtig faktisk overvejet at tage hovedet, så det er sådan lidt pludselig. Det er ikke en arbejde. Vil du blive ved? Nå, jeg kan se det der murmaling, der står til 225. Hvor mange biler er det der? Det er ikke så meget. Det er 4 biler. Hvor meget gav du for det? Ja, det er 5 liter. Og det står der. Det er 229. Det er den, Det er det, det skal blandt andet. Og den har jeg. Det er det, jeg har. Nå, fordi jeg har den. Er det gode her? Den har jeg set. Er det noget, der ser ud som? Men det er det, man gør især, eller hvad? Skal det være kalkvid eller klassisk grå? Ej, det er det. Så er det jo kalk. Det er ikke noget, jeg tænker. Vi snakker om, at det skal være godt for nord, men... 12 lærer jeg. Okay. Nå, så er det bare, at det kommer. Jeg kan prøve at sætte linket til dig, så du kender om det. Jeg ved ikke, har det nok med alderen at gøre. Jeg kan glemme. Hvad var det, jeg ville sige? Julie, du har en stamme et eller andet sted også? Ja, stamme. Den du tog på mig i går. Den kan jeg gøre. Den tror jeg, jeg lader den plads. Jeg mener, at den er der rundt. Så jeg er afsted og... Nej. Og så er det også. Han er simpelthen nice. Det var godt. Ja, han er sikkert også noget musik. Ja, det er rigtigt. Hun er lidt nærmest. Ej, det er bare godt. I går og drøg. Hvor det var noget, Men vi kan godt tænke på det andet, ja. ej, det var noget rigtig sagt. Ja, det var en bare. Når det er det, jeg tror også, at hun vil elske det der. Kom her, det kan man bare af. Der er en god idé. Ej, det var godt, at så kan man ikke med, men det gik jo. Ja. Oh. Men de siger ikke, det er på grund af medicin, de siger, det er sygdom. Ja, men det kan bivirkning, tror jeg. Har du lige stået sådan og hængt? Ja. Den holder ikke, jeg tror, jeg har lige med. Det er noget lort. Det er rigtig træls. Hej. Er det inspection? Så kan man lige gå ind og tjekke boksen, men der mangler jo en hud 2. Fordi det kan vel ikke over med det. Ja, ja.
en hest den kan have. Jeg forstår sgu godt, det godt havde det været lige her. Og helt færdig, ja, det er forfærdeligt. Og så også det her virkelig, hun er virkelig så fint. Nej, det er en hest, der har det rigtig skidt. Ja. Fordi du sagde, hun havde ikke haft krampe siden onsdags, ikke? Ja, Så der har lige været sådan en kommet lille i dag. en, men ikke... Ja. Så det er jo bare kommet i dag voldsomt meget. Ja, og så havde hun jo altså også rigtig mange kramper der i onsdags, ikke? Ja. Ja. Og så havde hun en lille en torsdag. Ja, vi ved jo ikke, om hun har haft noget på foldelse. Der er ikke et kamera til, man ikke kan stå. Nej, det har hun, for jeg kan jo se, hvordan hendes muskulatur sætter sig. Ja. Og det gør de jo kun, når de bruger de muskler, der bliver aktiveret, ikke? Så det er bare træls, man ikke kan være til stede, men Ja, kan jo ikke se det kan det. man ikke. Nej, det kan man ikke. Så er du klar til at male? Du har taget malertøj på. Jeg har i hvert fald taget maletøj på. Ja, så i går da. Karoline kommer heldigvis og hjælper mig, så det er dejligt. Ja. Ja, hun var her i går. Ja, Hun var glad. Det var lige kommet hjem fra Sunny Beach, så hun skulle bare ud og se den hest her. Hvor er den sød. Ja, den er virkelig sød. Den er så Den er cute. sød, ja.